fanden er det, der foregår? Så skal jeg kraftedeme ud og stranden, og du rende mig af den. Det var rigtigt, det her. Så skal jeg kraftedeme ud i det fucking vand, der var. Jeg hader kraftedeme måske vand her, men simpelthen var rigtigt, man skal blive til at få noget bil. Så er man nødt til at fucking klemme stranden her. Det var rigtigt her nu. Ja, Christina, så står jeg jo her. Noget fucking udfordringspis med at hoppe i havet. Det kræfter mig ikke med ham der startede det pis her, mand. Han griner stadig. Han har nok lungebetændelse, for det er fucking koldt, men han griner. Jeg skal ikke lige... ved du hvad, jeg tror sgu jeg tager den der bøf der. Jeg skal jo alligevel spise. Til alle jer, der sidder og ser det her ting. Han hopper i havet. Kraft mig selv hoppe i havet, mand. Men fanden er det her? Noget badedyr, man skal jo ikke stå her og kraft.